Så er det søndag eftermiddag aften, og vi er ved at holde for i dag. Jeg nåede lige at være med til at lave lidt ASK-træning over en, sådan en online-forbindelse. Det var meget sjovt. Jeg håber også, det gik meget godt for dem, der var med. Så det, vi har nået i dag, det er faktisk mest af alt at køre et enkelt lag betonstumper til genbrugsforretningen, man har sagt, genbrugsstationen. Og så Sandra har været i gang med at kultivere noget mere af det jord herovre bagved. Og så har vi ellers fået taget alle betonbrokkerne op af hullet der. Nu bliver det lejet. Det er også meget fedt. Så heldigvis har det været dejligt vejr i dag. I går der var der sådan lidt meget regn, og men der fik vi til gengæld brækket hele gulvet op. Det tror jeg. Men det, der slog mig, det var, når man slår med hammeren og skal slå på noget, der er sådan lavt nede, og man egentlig gerne vil slå hårdt, så sådan instinktivt, så gør man jo sådan noget her, og så svinger man, og så samler man hænderne, og så sætter man sig ned, for at man kan nå det, for ellers rammer man ikke. Så slår det så sådan her ud. Cirka, ikke? Men jeg kan jo ikke få hammeren til at svinge hurtigere, bare ved at bruge mine hænder sådan her. Ikke særlig meget i hvert fald. Så det, jeg spekulerede på, det var, hvordan får jeg mere fart på hammeren, som slår endnu hårdere. Så hvis man bare prøver at vise sådan et, det slag, jeg lige viste, så ser det måske sådan her ud. Det er okay hårdt. Men hvis man i stedet for tager hammeren op, og så inden man begynder at svinge den fremad, trækker ned i den, dels med armene, men også dels ved at sætte sig ned, så får man jo farten puttet direkte i hammerhovedet, inden man begynder at svinge den. Og det, man så sætter sig ned, så svinger den ud, og så har den det ekstra fart, den har fået på, at man hæv i hammeren og sætter sig ned i benene. Til at begynde med, det får man puttet ind i slagets kraft. Plus at den får en større faldhøjde. Vent, Hjalte. Ja. Det var så det sidste betongulv. Yay! Så gulvet er væk nu, og så er det næste, der mangler, det er faktisk kanterne rundt her. Fundamentet til det gamle skur, som skal væk. Og så skal vi finde ud af, hvad vi skal gøre ved de der mursten. De skal nok, nogle af dem renses, resten de skal køres væk, så kommer vi videre med det. Så ja, så langt er vi kommet i dag.